Eloisa YouTube. Mit navn er Mika MK, og det kan I se på min skin. Jeg vil lige vise det her. Det er en server. Der er ikke nogen på. Jeg vil lige gå for bag før. Jeg er game mode. Hosja! Jeg er admin. Jeg vil lige gå tilbage til game mode. Fordi det her, det er en ny server. Den er ikke postet ud endnu. Jeg vil lige holde det her på mig, fordi det er survival-delen. Den er ikke postet ud endnu, men jeg vil lige vise, hvor langt vi er kommet. Det er det spawnbygningen, jeg vil ikke vise den derovre. I hvert fald ikke så meget af den. Pointen i det er, at du skal spawne lige her. Lige her, hvor jeg står. Vi har en enchanting-grund. Jeg fortæller lige om lidt, hvem der er med på serveren. Hvem der har lavet alt det her. Jeg har selvfølgelig også hjulpet en hel del. Vi har en cool ting, så du kan ligge og holde øje med det hele. Hvis du løser det. Vi har shop. Okay. Vi havde en shop. Vi har tvillingrum, som ikke er helt færdige endnu. Vi mangler lige nogle skilte. Og den der skal få gang. Tvillingrum, og det vil jeg ikke vise her, fordi at det må vi selv finde ud af. Det skal sige, at det tog mange timer. Og jeg har dårligt. Det var da irriterende. Sådan der. Det her er vores lille togstation. Der er ikke lige nogen tog lige nu, men det kommer. Det første biome vi fandt, det var en snow biome. Den tager næsten 10 minutter at køre derud så. Så har vi det her. Det er vores lille PvP arena. Lille og lille. Det skal siges herinde, det er PvP området. Det herinde, det er... Jeg ved ikke om det bliver til et event rum. PvP events. Det herinde. Det her, det er sindssygt. Vi gjorde det for at teste den her, at vi fyldte 2 af dem op. 3 tror jeg. Med zombie pigments. Det var hvad vi fik ud af dem. Plus en lille skuld. Det er helt vanvittigt. Så den virker i hvert fald meget godt. Så kan I selv regne ud, hvor mange der kommer af mobs. Der ligger IP i beskrivelsen, hvis jeg husker det. Serveren har ikke noget navn lige pt. Desværre. Det herinde, det er jeg mest glad for. Det herinde, det kan jeg godt sidde og hygge mig meget med. Herinde, det er privat shop. Der er ikke lige kommet skilt endnu, og mange af bloginsene er ikke på endnu. For eksempel den. Jeg ved ikke, om jeg skal forkert. Det var ikke. Den er ikke kommet på endnu. Men den vigtigste er, så har vi den her. Det her er vores bank, hvis man kan kalde det det. Der er lige pt. Kun underetage, fordi vi skal have lavet overetagen. Når der kan begynde at tjene folk. Så er den her. Den er den jeg er mest glad for. Det er en jeg har lavet, og den er lavet 100% survival. Lavet af mig. Tager op der. Som sagt, det hele er ikke på endnu. Jeg kan altså ikke klikke på TP top, så vi flyver lige til top. Hvis jeg ikke bare gør sådan noget. Kunne jeg ikke. Det skal sige, jeg har ikke leget så meget med pluginsene endnu. Det skal sige, når du følger den ned, så dør du også ikke. Jeg kan også vise det. Medmindre du er temmelig dum. Nu er jeg ikke fra game mode. Whee! Måske en lidt kedelig tur, men hvad fanden. Og som I kan se, så bruger jeg rigtig mange commands. Fordi jeg gider ikke op til noget af det nat. Men det er vores spawnbygning. Det er lavet rigtig, rigtig flot. Og det er lavet af en anden YouTuber. Som jeg sidder og snakker rigtig meget med. Hernede. Det er derfor, der er et lille hul her. Whee! Det er forkert. Alle de skilte der skal også lige væk. Fordi det her skal være vores... fordi der er jo nogle regler.
Hvis de ikke bliver følget, hvis man ikke følger dem, så ryger man herned. Det er ikke jail, det er et sted, hvor vi torturerer dig. Nej, det er ikke. Det er kort sagt, hvad fanden er det, man hedder? Hvad fanden er det hedder nu? Jeg kan ikke huske det. Så det er til den. Nå, jeg kan lige vise den her kublen her. Det er en vores donation. Jeg har fundet den der survival. Og jeg tænker nok, hvorfor at de ikke bare er blevet gjort bevæget, og så hopper på. Det er fordi, det kun er 1.4.7. Da bucket ikke er opdateret endnu. Skide irriterende. Så vi venter lige pt på, at buckets bliver opdateret. Og about way, hvis du gerne vil bare væk fra spawn, uden at tage toget, så kan du bare tage den vej. Men jeg kan jo sige, hvem der er med på den server her. Det er Lee, Shark1, og det er Director. Og så er der været 2 andre inde også. Director småbror, og så en af Lees kammerater. Det var det irriterende, jeg har sådan en rundt der, det er sådan skide irriterende. Og jeg ved godt, jeg har været lidt dårlig med at smide video ud her på det seneste, det må jeg meget undskylde. Og den her lyd håber jeg ikke kunne høre, for det kunne jeg. Det sker, når jeg har et dårligt signal med headset. Skide irriterende. Men Director har må nok have lavet mig smadre noget Director spidsen. Director har lavet den der, lige har lavet den der. Director har lavet den der, og mig og Director har lavet den der. Director lige lavet sådan den der sammen, og den der. Den der overlavede jeg, og jeg lavede vores lille ting dernede. Og der er en fodboldbane. Togstationen bygger mig Director. Skal jeg lige vise noget her. En faction I ikke må finde, eller I ikke må destruere overhovedet, fordi vi har lavet en faction herude. Der er kun én lige nu. Og som jeg sagde, der er fejl i plugginsene. For eksempel, den er sat, men jeg kan ikke gøre noget. Der er fejl i vores plugins lige nu. Jeg ved ikke om det er fordi, at han har glemt at claim det, eller det er utroligt. Nå, det gør sig noget. Og det skal lige sige, vi har ikke stresstestet det ned, så vi ved altså ikke, hvor meget den kan holde til. Det er også derfor, vi kun har 20 slots. Indtil videre. Det skal nok blive sat op på et eller andet tidspunkt. Men som I kan se over. Hvorfor ikke? For det er sjovt. Man kan se frames. Som I kan se, det her det er en faction. Det er en af vores faction. Hvis I finder den, og I begynder at bløde den, så bliver I banet på stedet. Fordi den faction er, der er ikke ret mange, der har fået lov til at være i endnu. Director er ikke engang i den endnu. Og jo, det er mig, der har lavet det der. Og vi er ikke sidst. Og alt det her, det er så skaffet survival. Selv vores senge. Og der er en lille fejl. Der er ikke ret mange dyr herinde. Og det er fordi, hver gang vi fjerner mobs, eller monstre, så fjerner vi også dyr. Det er lidt irriterende. Det var også det, der var sket inde i shoppen. Vi havde fjernet nogle dyr, og så han som bare fjernet vildt til os også. Nå. Og det er jo skide irriterende. Men ja, der vil ligge IP nede i beskrivelsen. Og som jeg sagde, den er ikke færdiggjort endnu. Og hvis I kommer ind, så vil jeg højst sandsynligt være på. Hvis der er nogen af jer, der logger på i dag. Og i dag er den 12. i 5. Samme dag som den bliver uploadet. Fordi jeg vil bare lige rendere den, og så bare ud. Og så skal lige sige, at der kommer altså ikke mere feed beast ud her på det seneste, fordi jeg kan ikke få den til at virke. Men indtil næste gang.